Ved et helt utroligt tilfælde fandt vi dem, mens de hang ude på Hovedbanegården. Derfor ekstraordinært. Lars Lillehold, Johnny Madsen og Allan Olsen til sammen. Dalton! Tak for det. Tak skal I have alle sammen. Ja, det siger jeg godt nok godt. Jeg vil gerne spille et lille udpluk fra vores seneste udgivelse. Den hedder Luk til osten, farmor. Luk til en, farmor. Bare luk til osten, farmor. Bare luk til en. Jeg mødte engang en gammel fisker på en kutter oppe i Thyborøn. Ja, det skulle da også rigtigt. Ja. Nå, nej, det var ikke mig. Det var Mette Flemming. Ja, det er rigtigt. Ja, det var det også. Nej, den første sang, vi skal synge, den handler om gang, hvor Allan og mig, vi var skidefulde og væltede i en hæk. Skidefulde var vi. Så væltede vi ind i en hæk. Ja, den går nogenlunde sådan her. Det var det en mandag, og vi var skidefulde. Vi væltede i en hæk, mig og Allan. Ja. Vi lå og ruede rundt inde i den der hæk. Vi var skidefulde, Allan og mig. Ja. Ja, tak skal I have. Det var en lille sang, som handler om en gang, hvor Johnny og Allan, de var pissefulde og væltede rundt ind i en hæk. En lille sang fra det virkelige liv ude på den jyske hede. Ja. Den næste sang, det er meget sjovt. Den kommer fra min hjemegn, hvor jeg bor ude på landet, ude på landet, hvor der ikke sker en skid. Der sker... Gør der ikke det? Ikke en skid. Der sker faktisk ikke noget som helst, som er ved at skrive en sang om ude på landet, hvor jeg bor derude. Men det har vi skrevet en lille sang om, den kommer her. 1, 2, 3, 4. Skal du aldrig synge? Jeg kommer nu. Jeg bor på landet, hvor der aldrig sker en skid. Hold kæft, det er så kedeligt. Det er så kedeligt, man fandme næsten ikke kan fatte det. Ikke kan fatte det. Og der er 500 mil ind til byen. Ja, så er dig, Johnny. Ja, kom nu for helvede, det fedt og syng, Johnny. Det er mig nu. Han bor ude på landet, der hvor der ikke sker en skid. Det er derfor sangen aldrig handler om noget. Overhovedet. Yeah. 500 mil ind til byen. Ja, 500 mil. Ja, der er sgu. Og nu kommer der det, man populært kalder et lille stykke med fløjte. Er det nu? Det lyder nogenlunde sådan her. Fløjten. Sådan lyder den, når Larsen fløjter. Sådan lyder det lige præcis. Kommer et lille vers til. En gang for længe siden, det var Johnny og så Allan. De blev så pissefulde. De blev rigtig fulde. Ja. Rigtig fulde. Og så væltede de ind i en hæk. Ja, det var det gang. Ja. For vi er Dalton. Lilleholds. Allan! Så vågner du fandme op, Johnny. Kom nu for helvede. Hvad nu? Skidt. For vi er Dalton. Lilleholds. Allan! Nu kommer du fandme ind i kampen, Johnny, for helvede. Og ham. Og mig. Tak skal I have. Tak skal I have.